Velkommen til Lasse Kevin i Mario Kart del 8. Så er vi klar til Yoshi's bane i skjoldet. Ved I hvad, skjoldet er så lidt. Snudvejen, eller ikke snudvejen, men hurtigvejen. Wow! Wow, det var tæt på. Den der kan man ikke tage så lidt, for der falder man bare ned. Men det gør man ikke. Så gør jeg det sådan her. Så kommer jeg hurtigere afsted. Og så får jeg lige en ting her. Og så kører jeg videre. Det er den hurtigste bane i hele spillet. Det er den her. Det skal I bare vide. Det er den hurtigste bane i hele spillet. I hele spillet. Wow. Finalrace, er det ikke gået stærkt? Så klarede jeg den. Så har jeg vundet i Yoshi-banen i skjoldet. Wow, det blev lidt skudt. Det var ærgerligt. Next race. King Boo's bane. Spøgelsesbanen. Du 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 så er klar den her. Lad være med at lave den speed. Væk fra mit udseende. Kender I den? Det er der nogen, der gør. Ikke alle kender den. Men det er i hvert fald en god snudvej. Den her bane her er også rigtig ud. Altså den ser, prøv at kigge ned på kortet. Den ser rigtig langt ud på kortet. Men det er den faktisk ikke. Jeg ved ikke, er det det der træ, der er helt vildt glat, så man kommer så hurtigt afsted. Fordi den er rigtig hurtig, den her bane. Synes jeg ikke også det, når man spiller den? Synes jeg i hvert fald, den er rigtig hurtig. Godt. Hvor er den mulig? Det var irriterende. Finaleræsen. Den her bane her er sindssygt god til. Og jeg er nærheden af King Boo. Hvis I kigger ned på kortet nu, så er jeg rigtig tæt på King Boo. Så er vi klar til dette race. Spøgelsesbanen. Nu kommer Marios bane. Jeg ved ikke helt, hvad den hedder. Det er sådan en Mario Stadium eller et eller andet. Hvor man går rundt i sådan. Den bane er faktisk også for Mario 64. Mario Kart 64. Det er gamle Mario Kart. Det findes sikkert også noget ældre. Mario. N64 Mario Raceway. Det N64 det står for Nintendo 64. Det er fordi den er en bane fra Nintendo 64. Det er der, den kommer fra, den her bane. Det er den første. Det er det første Mario Kart med den her bane. Og så kommer den her, fordi de vil altså tage den, fordi de synes åbenbart, at den er rigtig god. Jeg synes, den her er rigtig god. Som vi kan se, kører man ikke så hurtigt den her bane. Wow! Det skal jeg lige forklare, hvorfor. Det forklarer jeg lige, hvorfor der skete. Det er fordi, jeg kom kørende. Og så drejede jeg lige der, det så jeg godt. Men så ramte skjoldet ved siden af mig.
Og der kan man godt blive ramt, men bagfra kan man ikke blive ramt. Det er kun der bananerne skynder, fordi det er der, man mest bliver ramt. Men nu er jeg på 3. pladsen. Jeg er på 3. pladsen. Er det ikke sådan, man siger? 3. Jo, det er det. Er det ikke? Min rød brev for. Yes! Josie blev ramt. Yes! En runde var sådan cirka 1 minut og 3 sekunder. Prøv at se millisekunderne lige. Det nåede jeg ikke sikkert ikke at se. Bombe! Ved I hvad? Det var sindssygt dumt gjort, det der jeg gjorde. For jeg kunne blive ramt af den. Men det er faktisk, jeg tror ikke, at man kan blive ramt af den. Men det var faktisk ret sejt. Så kan jeg bare lige tage den bagfra, hvis en af mine venner lige haha, jeg overhælder nu, Lasse. Nej, det gør du ikke. Jeg mindre det, hvis jeg ikke har en bombe der. Bomben, den har man jo ikke til sidst, som jeg sagde. I Beach-banen. Altså, den bane, jeg var ved før. Nej, jeg fik lige en rød en. Nu kører jeg herop. Nu er der krig. Nu er jeg hurtig. Prøv at se publikum. De hæpper på mig. Selvfølgelig gør de det. Det er så godt. Det er så festlig musik der. Det er sådan racingmusik er det. Baby Peach blev lige ramt der. Det var ærgerligt, Baby Peach. Og Baby Peach blev ramt igen, det var også sundt. Det var sundt. Klaret. Mario. N64 Mario Race Ray. Lad mig lige se på min telefon. Jeg kigger lige. Undskyld mig lige. Der er ikke mere plads på min telefon til næste. Altså en mere løb. Men det er bare sådan det er. Vi ses til 9. del. Ja, pas. Ja, det passer. 9. del, okay? Vi ses. Hej hej. Abonner mig. Hej hej.